Vækstfabrikkerne i Sorø, de har haft et kæmpe arrangement for 200 mennesker i Roskilde. Der var mange forskellige oplæg, og nogle af dem foregik i små rum. Og nu skal I møde Sara Maj, Stockholm, som har noget med digital marketing at gøre. Hvad er influencer marketing? Jamen, influencer marketing, det er jo et nyt redskab i vores marketing mix, som mange virksomheder bruger til at låne noget word of mouth og låne noget netværk af meget indflydelsesrige personer. Ofte så kender vi influencer som profiler, der har ekstremt mange følgere og engagement på de sociale medier, som virksomheder så låner af for at afsætte deres produkter eller komme ud med deres brand. Hvor kan man finde de her influencers henne? Jamen, influencers er jo over det hele i dag. Både B2B og B2C influencers. Lige så snart, at du har skabt noget troværdighed eller noget værdi over for nogle af dit netværk, så er du faktisk indflydelsesrig. Man kan starte sin søgen efter influencers på de sociale kanaler. Det kan være, man bliver inspireret af, hvem man i forvejen allerede følger på de sociale medier. Men der findes også influencer-platforme, som for eksempel Meltwaters, vi er med her i dag, hvor man faktisk kan fremsøge influencer baseret på keywords, baseret på geografi eller nogle af de her ting, som kan være relevant for ens brand. Hvad kræver det for at starte op som iværksætter? Jamen, som iværksætter, der skal man gøre sådan nogle overvejelser, når man starter op med influencer marketing. Step 1 er jo at identificere, hvilke influencers, der matcher ens målsætning og måske eksisterende KPI'er og business goals. Man vil jo gå ind og sætte en målsætning for en kampagne, ligesom hvis man vil lave en hvilken som helst anden marketingkampagne eller bruge andre kanaler fra sit marketingmix. Det vil sige, hvad er målsætningen? Det kan være alt fra engagement på ens hjemmeside, det kan være et øget community på sine sociale kanaler, men det kan også være direkte leads og salg. Hvor mange følgere skal man have for at være influencer? Ja, det er jo et meget svært spørgsmål at svare. Man vil jo faktisk mene, at forbrugerombudsmanden mener jo, at alle os, der har en social medieprofil med et antal følgere, faktisk kan være defineret som en influencer. Der findes alt fra det, vi kalder mikro- og nano-influencers, der måske får under 500 likes på sine billeder, det kan være endnu mindre, og der findes de her makro-influencers og celebrities, som vi kender fra film og andre steder, som har tusind og millioner vis af følgere. Ja, hvilken målgruppe når man ud til med de her influencers? Influencers har jo meget forskellige målgrupper, præcis ligesom andre marketing, medier og kanaler har. Typisk så ser vi, at en influencer måske har specialiseret sig inden for et emne. Det kan være for eksempel det, vi kalder parenthood. Det kan være, at man er en foodie, altså en madblogger. Det kan være mange forskellige ting. Og der er det jo vigtigt, at man både som startup-virksomhed, men også som etableret virksomhed, prøver at se og matche det med sin eksisterende målgruppe, og på den måde kan få det bedst mulige resultat. Hvordan kan influencer marketing hjælpe en iværksætter? Jamen, influencer marketing kan hjælpe iværksættere på mange måder. Der er jo rigtig mange iværksættere og startups, der faktisk i dag har baseret deres businessmodel 100% på influencer marketing. Det er simpelthen sådan, de kommer i gang med at skabe branding, skabe awareness og skabe salg. Så iværksættere kan bruge det, ligesom alle andre virksomheder, til at skabe noget opmærksomhed på ens brand. Det kan være at skabe noget engagement i form af for eksempel hjemmesidetrafik, hvis man har en webshop med mere. Men det kan også være faktisk direkte konverteringer og salg. Som iværksætter kan man så godt have flere samarbejder med forskellige influencers? Jamen, som iværksætter og startup, der kan man ligesom alle andre virksomheder godt få gavn af at samarbejde med flere influencers på én gang. Når man laver en kampagne, kan man jo for eksempel i sin research efter det perfekte match måske finde flere, der kan skabe en god synergi. Men det kan også være, at man måske efter en endt kampagne får en ny målsætning eller en ny kampagne, og man så vil der på den vis gå ud og finde en anden influencer med en anden målgruppe, fordi man simpelthen har et andet fokus.